hvad jeg skal lave. Men jeg tænker på, at jeg bare drille mor. Hun er på toilettet. Hallo! Hallo? Nej, gå lige ud! Jeg vil ikke! Fandt jeg snart, jeg skal også ud! Jeg vil gå nu ud! Hvad skal du? Ja, du flere lige skal svare dig. Nej, du filmer ikke. Jeg tror ikke på, at du filmer. Nej, så vil jeg sidder lige på toilet. Mor! Hvad skal du sige? Okay, det er fordi, jeg så sådan noget på, de der spotlights, altså inde på Snapchat. Ja. At man kunne få sådan noget surstrømning, sådan en challenge. Er den der ulækre fisk? Ja, det er det der råden med. Hvad med det? Det tænker jeg på, kan vi godt bestille det eller noget? Nu? Ja. For at spise det, eller hvad? Ja. Jeg tror, jeg brækker mig. Men jeg må lige skide færdig, Nej, så... okay. Eller, jeg skider ikke, for jeg er en pige. Men det, gå nu. Ja, vi ser på det bagefter. Yes. Yes. Gå nu ud. Og vi finder det der surstrømning nu. Et stykke. 300 gram. Okay. Surstrømning. Hvor kommer surstrømningen fra? Jeg kan huske. Er det ikke svensk? Jo, det mener jeg. Så, ja. Du skal ikke stille mig sådan nogle spørgsmål, det ved jeg. Skal man trykke på det her? Det ved jeg ikke. Hvad skal jeg skrive? Den kommer den 15. august. Nej, den 14. Nå, kan man godt vælge det? Nå, det er fordi den var grov. Skal du mit nummer her? Ja, det er. Det siger jeg ikke. Min telefon kan ikke kende mig, når jeg har briller på. Så nu er surstrømningen på vej. Så der kommer en video i morgen. Jeg tror, morgen brækker sig. Jeg tror ikke, hun hørte det. Nå, men husk lige at følge mig. Og så kan I gerne smide et like på den her video. Så kan I lige følge med i morgen.